egentlig bare til fra Kanalhus, den bruger vi meget som teenager, så cykler vi ud her igennem, og så cykler vi over. Så cykler I den vej op her, eller hvad? Ja, og så der er op med, og så cykler vi over Kanalbro, eller hvad er det? Ja. Mørholm og Mærlbro, og så cykler vi hen til dem, og så fik vi solvand, og så fik vi kaffe og en bold. Og så kører vi hen til Kammerhuset, og så lidt, og så cykler vi til Rive, og så cykler vi hjem. Det var vores ungdom. Ja. En søndag eftermiddag, sådan gik den. Ja.